Så, nej, Christian, hvad laver du egentlig? Har du tid til at spille, eller hvad? Hvad laver han? Hvad fanden laver han? Ja, han sidder og spiller røv. Han kan i hvert fald ikke finde ud af at spille, det kan jeg da sige. Nu er fandme godt at fortælle. Jeg er bare så bro, som man overhovedet kan være. Hold nu kæft, Nikolaj. Christian, du er så nøb. Krokke nu fandme eller enten. Du er en... Koster langt boller, eller hvad? Du er dårlig, mand. Jeg snakker om, jeg skulle da pisse, bro. Nej, det er bare ikke noget, det der. Skal du klam? Åh! Vækstet lort, mand. Hvad hedder det? Catching, kommer du ind, eller hvad? Jamen Søren, hvis du ikke har lagt mærke til det, så har jeg været inde rimelig længe. Du er så bare respekt, skal jeg så lige få orienteret dig om. Synes du? Hvad fanden får du fra ham der? Hvem fanden er Roffelkop, der er for os? Ja. Jeg gider ikke være sammen med faste lavnsbotter. Pækker, hvad laver du? Det var ringe det der. Ja, Var det? det vil jeg godt konstatere. Var det? Nej, men jeg... Igen, Pæne. Jeg retry, han kan... Der kommer han igen, Kit. Nej, bøsser. Så hvad er det, du laver? Igen. Du retry hele tiden. Ja, Det jeg kan kan ikke forstå, at Nej, han har lært det, ikke? Det til mig. Det gør meget forståeligt. Ja. Har han sådan set fisk. Det var jeg jo. Det er Pækker, det der. Eller han kan i hvert fald ikke finde noget at spille. Nej, det var aldrig mix. Det er Pækker, det derovre. Nej, ja, nej. Kom tilbage, ned. Fuck nu ham der, mand. Nå, Lauke, du står der, og du bliver fuldstændig skaldet af mig, så spraks. Hold godt op dig. Ja, er du blind eller hvad? Kan du ikke se noget? Ingen øre. En dårlig map, det er. Ja, så er der 4 der, mand. Hvad sker der for hold, mand? Eller hvad? Så spiller vi alle sammen. Så hvad sker der for, du retry hver anden sekund? Mørker. Dan, hvor fanden er du egentlig henne? Jeg kan lide. DJ Fisk, hvis du ikke snart tager dig sammen, så for helvede jeg skal sørge for, at du bliver totalt rundbarberet, mand. Jeg gider ikke sammen med dig. Kæft, ringet. Kæft, hvor Jeg er sgu da pisse, bro. imponerende, mand. Ja, se om der står. Spiller du en cent på 14 eller sådan noget? Det er bro, hvis han gør i hvert fald. Hvad er en sens? Det sagde du bare ikke, vel? Nej. Det sagde du ikke, vel? Håber ikke. Ikke Nå, sensitivity. Nå, du skulle have den på engelsk for at forstå det, eller hvad? I see. I see, hvad fanden snakker du om? Hvad betyder det? Det Nu var det kraftedeme ikke. Sådan en, så slår der ihjel. Sidst var I ringen. Det er en New Better 2, der er på CT der. 5 år i om i en bunke, Det er mand. pisse, bro. Hvem er så den nu bedre og nu 2? Hager, Jeg vil gerne være 1. Ja, det kan du fandme få lov til. Hold nu. Du kan også være nummer 3, 4, 5, 6, 7, For mand. helvede. Så du skal lige huske at retry, du har minus 2. Det er ikke hårdt. Nu kommer Du man har til sgu at få ikke gjort det, minus så er det. 500. Har jeg det? Ja. Hvis jeg kan huske, så havde jeg faktisk plus, men det ved jeg så selvfølgelig ikke, hvordan den var på din skærm. Bare igen Scotty. Det var mig, der fik ham græn. Jeg skal jo også bruge. Fuck ham der heldigvis, mand. Der skal plus på dagen af det. igen så. Ad, hvor du klam. Ad, hvor du klam. Så se om du kan ramme ham så. Hvad laver du? Så bliver du ramt af en af det. Så bliver du snart ramt igen. Så der har du russet. Nej, det var ikke russer, det der. Han dukkede så bare.
Det skulle da også russe. Nej, det jeg laver nu, det er russer. Men dog. Hallo! Han er ret der nede i højre hjørne der. Han er også skaldet fuldstændig. Nøser han helt over. Agent fisk. Jonas. Fisk, jeg ved ikke hvad du snakker om. Hvorfor nævner du dit eget navn hele tiden? Så er det en penge du render rundt med, mand. Nej, det var white her. Jonas. Pis. Karl, hold kæft, du har en dårlig score, mand. Hvad snakker du om? Det skulle da pisse på. Seriøst? Nej, hvad sker der der? Ja, Hvorfor laver du på net, Christian? Ja, Karl, jeg havde skudt ham 4 gange i hovedet eller sådan noget. Ja, men så stod jeg arm for dig. Det skulle fandme være taknemmelig for. Nej, jeg går op der ved VPA, mand. Fanden dit svin. Okay, Scott. Okay, igen. Det var sygt, det der. Nok ikke, det var. Jeg stod bare blaffer igennem den stolp der. Stolp lige frem. Jeg er presset da. Pis. Så det kører sgu da okay for dig. Det er godt sgu da altså. Ja. Nå, ja. Man kan altid høre, når det kører godt, så er det smart. Så er der ikke nogen bord, der bliver hamret i, nej. For helvede, Scotty. Ja, men jeg bliver ikke spawnkillet der. Nej. Det er sådan, når der er nede i din fede bøsse, nej. Der blev du skaldet der. Og der blev du skaldet der. Og bitte Kunne du se dit liv, eller hvad? Ja, 34. Ret både dig, og så halv... Halv? Halv dig, så... Skulle jeg an? har du flot halv? Det håber jeg fandme. Burde i hvert fald blive du op på en eller anden 6 år. Der var i hvert fald ikke noget, der er gået tabt. Det er Hvis man skulle tvinge Musse til at spise halv. Det er teg. Det er teg, ja. Ja. Kan du ikke... Hvad laver du der, Christian? Ja, jeg leger det bare med dig. Leger du med de G-punkter, hva'? Køj, det synes jeg ikke. Nej, med katten i hvert fald. Du skulle da bare ikke lige og lægger en i væggen der. Nu gør I ved hvad det er. Kagerulle. Så er vi desværre. En kagerulle. Der ligger en donut. Vaniljekrans. Du er bare fed, du er. Kæft, du klam. Kom nu, D-Walker, du må kraftedeme ikke. Mærke ulækkert. Ja, tak. Okay, Poppo. Og det du laver med kattene, det er helt normalt, eller hvad? Ja, men det er... Det er ikke noget med dem. Det er sådan set bare jeg. Okay. Jeg var lige forklare, hvorfor min nabos kat, den er væk, Christian. Jeg kender hende til det. Nej. Der er stadig kat, der forsvinder. Hvor klart, man. Ja, hvad er det, lille 2 eller sådan noget? 16. 6? Ja, okay, 6. 16. Ja, det er 6, så. Okay. Nå, det er også sådan en ting. Hvor er det klart, mand! Du er så ring, du er. Skal du ikke snart have en nyt næk, så? Hvad? Ellers skal du ikke snart have en nyt næk? Dog ikke.